Kom så. Kom så. Kom så, op med den. Op med den, kom så. Den er der. Kom så, Christian. Kom så. Skide godt. Kom så. Det ser godt ud. Det var fandme flot. Kom så. Kom så. Kom så. Kom så, op med den. Op med den. Kom nu. Kom så. Ja, sådan. Brug låget. Det er godt, det der. Kom så. Kom så. Prøv igen, Christian. Kom så. Kom så. Kom så, op med den. Brug lårene. Kom så, brug lårene. Kom. Ja, kom så. Op med den. Kom så. Kom så. Skide godt. Sådan. Kom så. En gang til, Christian. Kom så. Kom så. Kom så, kan jeg godt. Kom så. Kom så. Op med den. Kom så, op med den. Op på knæene. Op på knæene. Sådan der. Kom så. Ja. Kom så, op med den. Kom så. Det er fandme flot. For dybe indåndinger. Og så op på knæene med den igen. Kom så. Kom så. Kom så op med den.